Vi skal prøve at se på den anden eksamensopgave fra den 27. juni 2012, som handler om system, der udfører dæmpede svingninger. Og vi skal prøve at undersøge nærmere, hvordan den svingning opfører sig. Vi får givet en eller anden differentialligning for, hvordan den opfører sig. Og så får vi lidt at vide om, hvilken situation det er, vi skal se på. Først, hvor der ikke er nogen påvirkning udefra. Det betyder, at vores funktion f vores f af t er det samme som 0. Den ikke ændrer noget over tid. Og så får vi videre til t lige 0. Gælder der, at x har værdien 12 cm, og at den afledte er 0. Vi kan lige prøve at skrive det helt formelt op. Det vil sige, at vi har en differentialligning, som ser ud på den her måde, med den dobbelt afledte x. Nu skriver jeg den lige så tæt på matematika syntaks som muligt. Vi har den dobbelt afledte plus en tredjedel af den første afledte. Og så plus den her, hvor er det, 65 delt med 36. Af selve funktionen. Det skal så være lige med f af t. Men vi får at vide, at der ikke er nogen påvirkning udefra, så det vil have en værdi på 0. Udover det, så får vi at vide, at til t lige 0, altså til x er 0, der har vi et udslag på 12 cm. Og vi ved, at hastigheden til samme tidspunkt, også til tiden lige 0, den så var givet ved 0, på grund af den størrelse, der står her. Så den første del af opgaven, der står der, at vi skal finde et udtryk for udslaget x som funktion af tiden, og derefter så skal vi tegne grafen fra 0 op til t lige 20. Så det kan vi prøve at gøre. Jeg har snydt lidt forfra, og det var det, jeg havde set der, men jeg prøver lige at taste ind forfra, så vi ved, at vi har det hele med. Først opretter jeg en variabel diff-ligning, som skal indeholde min differentialligning. Som ser sådan her ud. Og det er 65 delt med 36. 0. Og der skal I huske at bruge de her dobbeltlighedstegn til slut, fordi ellers så kan den ikke finde ud af, hvad den mener med det. Så kan vi lige umiddelbart se efter, om det udtryk, der er tastet ind her, det faktisk stemmer overens med det, der er givet i opgaven, og det ser fint nok ud i det her tilfælde. Så det var den rigtige konstant, der stod her. De alle sammen bliver lagt sammen, og der var en tredjedel på en af dem. Så skal vi have sat de her begyndelsesbetingelser op. Og jamen, dem tager vi direkte, når vi bruger dsolve til at finde løsning på differentialligningen. Så først så skal vi til dsolve, den tager flere argumenter. Først skal vi bruge differentialligningen, og så skal vi bruge de begyndelsesbetingelser, der er værd at se på. For eksempel at x til tiden lige 0 har en værdi på 12. Og den afledte af x har en værdi på 0. Så det var alt, hvad vi skulle bestemme af input til dsolve. Udover det, så skal vi også have fortalt den, hvad er det funktion, vi gerne vil finde løsning til, og hvad er det for en tid eller variabel, der repræsenterer tiden, som varierer over tid. Det er henholdsvis x og t. Det er den funktion, vi gerne vil have bestemt, og det er tid eller t, der varierer som funktion af tiden. Og det hele vil jeg så gerne have gemt i en variabel res, så jeg har en chance for at gøre noget med den bagefter. Når jeg kalder dsolve, så får jeg så følgende løsning tilbage, der siger, at x og t så er givet ved den størrelse her. Og det er en
hel funktion, vi kan lave lige præcis med, som vi har lyst til. Så vi kan lige starte med at se, hvordan den ser ud. Og så få indsat den, så den opfører sig rigtigt. Og til det, der skal vi sige, at jeg vil gerne have værdien af x og t. Og så skal jeg bruge erstatningsreglen, der kommer ud af dsolve. Eller rettere sagt, jeg skal kun bruge den første af de erstatningsregler, der kommer ud. Derfor skriver jeg først. Og så har jeg et udtryk for, hvordan mit system det svinger over tid. Og det kan vi jo så prøve at plotte. Sådan der, og vi skal plotte det fra t lige 0 til 20. Og så skal vi have sat nogle labels på akserne. Hen ad x-aksen, der har vi tid, der bliver målt i sekunder. Og vi oppe ad y-aksen har vi udsvinget, som bliver målt i centimeter. Og så skal vi lige afslutte den her, og så får vi vores funktion. Den ser nogenlunde ud på den her måde. Vi starter med det udsving på 12 cm, og så falder det, fordi fjederen, eller hvad det nu er, systemet udgør, trækker os ind mod midten, falder ned til 0, og så fortsætter til minus 7-8 stykker, og så ligger der og svinger frem og tilbage. Så nu har vi løst den første del af opgaven. Vi har et udtryk for funktionen, og vi har prøvet at plotte den hernede, så vi kan se, hvordan den ser ud. Det næste, så den del er godt nok, og det er vi fint igennem. Den næste opgave, B'eren, der beder de til, hvad er det største udslag fra ligevægtsstillingen efter, at t er nået op på et sekund, og hvornår sker det. Så vi kan prøve at plotte den her størrelse, størrelsen på udsvinget eller udslaget, og så kan vi se, hvor det er, den har den største værdi. Det kan gøre ved hjælp af den her normfunktion. Det er så igen t fra 0 op til 20. Og så må vi se, hvad den giver. Så ser den sådan her ud. Og det er fordi norm, den tager alle de negative dele og så flipper op, så de bliver positive. Så kan vi se, at den starter med at falde ned til en lav værdi her omkring 1 eller 1,2 eller lignende. Og så lidt senere så vokser den op til næsten 8, og så falder den igen. Så nu skal vi se, om vi kan finde det her maksimum, der ligger her omkring, hvad er det, 2,5 med en værdi på omkring 8. Så det kan vi bruge funktionen findMaximum, som så skal have den funktion, vi bruger som input, præcis det samme som den, vi har plottet før. Og så skal vi sige, at vi skal variere t. Og vi skal starte med at søge omkring en værdi på 2,3. Og så vil den så give os et punkt. Så siger den et eller andet med, at den har fundet en løsning, men der er et eller andet med tolerancen, hvor præcis den er. Så hvis vi gerne vil af med den her, så kan vi eventuelt prøve med et gæt, der er endnu tættere på det her, men umiddelbart ser det godt nok ud. Hvis vi går herud, så er det i hvert fald meget tæt på 2,3, og 8,1, det er også fint nok. Så vi antager, at det her resultat er godt nok, og så kører vi videre. Og så har jeg faktisk fundet svaret på det andet spørgsmål. Vi har fundet ud af, hvor stor udslaget er. Det er den værdi, der står her. Og vi har fundet ud af, hvilket tidspunkt udslaget er størst. Og vi kan se på figuren heroppe, at det er omkring det her tidspunkt, så det stemmer meget godt overens. Godt. Det var så den ene del af det her spørgsmål. Den anden del af spørgsmål B, det er, at man har sådan et bestemte tidspunkt, hvor man så kan sige, at efter det her tidspunkt, så er alle svingninger mindre end 1 cm. Og så er spørgsmålet så, hvornår dette er at dette tidspunkt ligger. Så skal vi tilbage til vores graf og se, hvor den ligger. Det
betyder, at vi skal se på den her graf over udsving i størrelse, så kunne det være sjovt at prøve at tegne en funktion ind, der viser, hvornår udsvinget har en størrelse under en vis værdi. Så jeg vil gerne både plotte funktionen 1, det er bare en konstant, og den funktion af udsvingets størrelse, som der er her, og så ser det sådan her ud. Og så det tidspunkt, vi leder efter. Der skal det gælde, at uanset hvor man ser på grafen efter det tidspunkt, så skal udslaget størrelse være under 1 cm. Og vi kan se, at hvis vi vælger et punkt her, så er udsvinget, det bliver ved med at være mindre end. Men vi ønsker, at det tidspunkt skal ligge så tidligt som muligt, så det skal være det, der ligger her omkring. Vi skal altså finde, hvor de her to kurver skærer hinanden. Så det må vi se, om vi kan finde ud af. Jeg bruger find root til den opgave, og så siger jeg, at 1 skal være lige med normen af funktionen. Og det er t-værdier omkring. Det er 15, vi skal lede efter, og så må vi få en løsning. Og den siger så, at omkring t lige 14,5. Hvis vi siger 10, 11, 12, 13, 14, og så lidt mere end 14. Det passer meget godt overens med den her figur. Så har vi fundet det tidspunkt, hvormed funktionen når ned på et udsving på 1 cm, og aldrig nogensinde kommer over det udsving længere. Så den er også blevet det.